Så er der en øvelse, som er rigtig god til at forbedre teknikken inden for længdespring og træspring. Det er en øvelse, hvor man ligesom, når man sætter af, holder benet oppe. Og det ben, der så er afsætsbenet, det lander så på knæet. Eleverne vil prøve at vise jer øvelsen nu her. Mm.